skal ind og dræbe min moster og samle underbud der til testamentet, så jeg kan få alle pengene, og så slår jeg hende ihjel. Hvad er der sket her? Der har været nogen. En sæd. Hvis du vil se den syge moster igen, så kom op på loftet og aflever 10.000 kroner. Hold nu kæft! Har du penge med? Nej! Nå, så stikker jeg bare din moster ihjel. Nej! Moster! Nej! Pis! Nu kan jeg ikke få mine penge. Og så nu kan jeg ikke få den til at underskrive mit testamente, så jeg kan arve de penge, som jeg skal have fra hende. Pis! Hvad? Er det ikke noget ude på, hva'? Nej! Har du haft mine penge? Nej! Ja. Nu lykker vi begge ham. Ved du hvad? Jeg tror ikke længere, du er narken til min moster.